Så er vi tilbage på Sydfyn igen. Så alle gode gange tre. På en lille fin ny mark her. Du har taget den alvorlige spade med i dag, var Michael? Ja, jeg tænkte nu, jeg må sgu se, fordi må det jeg var godt nok hård med den lille spade. Ja, godmorgen, og vi har nu Robert i betonjorden. Ja, det er det med et arbejde. Det er godt nok et arbejde, ja. Jeg har faktisk fået den. Og du har allerede fået den op i første klump. Ja, det tog jeg som tid at pille den. Ja. Spændende. Og? Og, kan vi se noget? Ikke nu. Jo, jeg kan se den der. Kan du se noget lige der? Ja, det er med. Halløj. En lille mønt, jo. En lille mønt. Ja. Sort, eller hvad? Har vi sølv allerede? Lægger vi hårdt ud med noget sølv? Skal du låne lidt vand? Ja, jeg kan ikke rigtig sige, hvad det er. Nå, Robert, må der noget hullet nu? Jeg har min kamp, kan du se. Ja, med rød og... Ja. Ja. Og der er... Godt signal. Ja, faktisk en 20, 21. Ja. Ja. Og du kører som sædvanlig Mark 2 på... Mark 2 som sædvanlig, ja. På Nox 2, 800. Ja. Yes. Jeg kan høre et eller andet. Jeg kan endda se noget der. Det er stort kogerbomse. Jeg har fået et ordentligt slag i hvert fald. Ja, jeg får faktisk en bøjet meget kedelig knap. Jo. Der har været mennesker, og du har også fået sølv, så... Jo. Den er ikke helt død. En bøjet knap. Ja, tillykke. Mere ynglig kan næsten ikke være. Men tillykke. Tak. Nå, Michael, dit første signal i dag. Ja. Jeg kører lidt en field, et eller andet. Og jeg kører faktisk M3, som er et nyt. Nyt program, eller hvad? Ja. Okay. Ja. Og pitzone, men den gav en fornuftig lyd. Yes. Og vi har den hernede. Ja, vi skal kæmpe for den her. Ja, men igen. Den her var så ikke så slem. Vi har det i jorden. Nej. Det er forarbejdet, men det er tungt. Det er noget bly, du. Den vikler, er det ikke det? Plads. Ved du hvad, det får vandet lov til at sige. Det kan være en lille stemmel i bunden eller sådan noget. Ja. På bly? Ja. Og jeg har fundet nogle bøger af. Ja. Der var der i hvert fald ikke noget. Jo, der er sgu. Ser det ud som om? Det kunne godt være et eller andet der. Der er et lille vækløg. Ja, der står sgu ikke rigtig noget i bunden. Nej. Ja. Men til løs med din lille byklump. Tak. Så, Robert, er du i hullet igen? Ja. En 15'er. Ja. Ja. Og det plejer at være? Det kunne godt være en musketkugle eller en knap eller sådan noget. Ja, okay. Jeg tror, det er musketkugle med den lyde, det var. Ja. Så. Og heller ikke så dyr, som den plejer. Ja, det er sådan. Det er som om, du fik det i hånden. Haha, jeg var ret. Ja, vi kan se noget hvidt. Nej. Ja. Det kan også ske, når man er på marken, og man kan tabe det. Det var det. Men, ja. Og når den så sådan her som bly er hvid, og i så det her tørre græs. Ja. En god gammeldags musketkugle. Ja, for sådan. Tillykke med den. Ja. Tak, der ryger hjemme i krukken til den million, jeg har hjemme. Ja. Ja. Yes. Ja, Robert, så er du i jorden igen. Ja, men det perfekte grav, den ligger lige der. Din bundeknap. Den var ikke langt ved, hva'? Nej. Ja, okay. Ja, du har den i hånden. Okay, fin mønster på. Og en oval. Ja. God gammel klassisk bundknap, det her. Ja. Sådan. Ja, tillykke med en fast bundknap. Ja. Det kan være, at man skulle gå på Noxen igen. Det tror jeg.
Fordi den virker da godt her i jorden. Det fanger bedre end min i hvert fald, indtil videre. Men ja, bunden op. Til ja, Robert, så er du i jorden igen. Jeg kører helt godt for nok. Ja, det må vi sige. Ja. Ja. Jeg hørte, at en af vores makkere har en til salg. Det var, jeg skulle gøre, om han ville prøvebytte. Jeg har jo været der engang. Ja. Jeg kunne bare ikke lyde den. Men i punkten i hvert fald. Ja. Ja. Jamen, vi følger med. Det var højt op, hva'? Ja. Ja, det er. Det forsvandt. Ja. Det var det. Ja, jamen det var jo nok et fantastisk fund. Åh. Oh. Åh, ja. Hvad har du der? Et meget, meget, meget flat fingerbøl. Okay, fingerbøl. Hvad er det så? Er det i sølv, eller er det i bronze? Eller i kobber? Jeg tror, det er kobber, det her. Ja, ja, ja. Det er sådan en nyere et. Ja. Men et flat fingerbøl. Sådan, tillykke. Ja. Dagens første fingerbøl. Igen, englænderne vil være enormt glade ja. For et fimbøl. Yes. Ja. Oh, her Robert, jeg kan høre fornuftige lyde hos dig. Ja. Der er to steder. To, ja. Halløj. Der er en her på en 14-15. Ja. Så er der en over på fast 18. Den der tror jeg mere på, end den der. Ja, fast 18, det plejer at være ganske fornuftigt. Det kunne også være endnu en knap. Nej, en mønt, tror jeg selv. Ja, okay. Ja, du. Min fast 18 eller sådan noget. Ja. Ja, du har jo forstand på det der sidst. Ja. Nå, skal jeg tage den der først? Ja, jeg går lige om, hvor det måske er lidt lysere. Ja, ja, det blev lidt lysere her. Jeg kan da høre et eller andet. Ja. Okay. A back seal, som vi kalder plumpe. Det. Ja. En plumpe, ja. Ja. Så, ja, den finder vi faktisk en så mange. En sejlsæk, eller hvad er det ja. Her? Ja. Kun plumpe, ja. Ja, ja. Og så kommer vi til den gode lyd. Okay. Ho, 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 ho. Er du galt, hvor det skinner, mand? Halløj, hvad har du? Sølvmøn. Det er en... Der står en hel historie på, ja. 2,5 shilling. Okay, ja. Korant 1800. Sådan! Sådan da. Og hvordan ser den ud på bagsiden? Er den lige så fint? Hold da kæft. Tæl, mand. En 24-del, mand. Hvor er den flot. Tillykke. Du skal hverken have kaffe eller rom, du, for det kører for dig nu. Det er bedre efter kaffen, så. Ja. Så er det guldhornene. Så er det guldhornene, ja. Ej, det var faktisk fint, den der. Ja, det var den. Ja. Tillykke. Tak. Ja, Robert, du er jo i jorden igen. Ja. Det er helt vanvittigt, det ja. Stykke, jeg har gået på. Ja, det må vi da sige. Men en meget, meget, meget lys 26. Okay. 27. Ja, det er da ikke så ringe, 26. Ja. Ja. Så er vi oppe i noget bronze, kover. Kover, tror jeg. Kover, ja, ikke? Ja. Eller aluminium. Ja, for der var lige den der, hvor den skiller på det. Ja, ja, okay. Det har vi jo. Kommer her. Der er lige på bunken. Ej, den er sgu da tyk, er den ikke? Jo. Ser lidt skæv. Ja, den passer godt, meget godt til en skæv knap. Ja. Den har fået det hak, den er. Kan lige tage på en gang her? Ja, jeg tror, der skal renses, for jeg tør også ikke at sige, hvad det er. Nej. Men ja. Det er golden, det er blue. Jeg tør ikke sige det, men prøv at finde ud af. Ja. Er der en der kommer mønt? Noget senere. Det er mønt, som man siger jo. Det er jo det. En mønt er en mønt. Yes. Tillykke. Tak. Så er det pause og romtid. Ja. Ja, det blev sgu kun lige en til at svær her. Ja, men mere skal du vel heller ikke til? Nej, nej. Så er du i jorden igen, og du har prøvet nogle af de der signaler, vi aldrig prøver. Jeg har prøvet en halv time, så kan du prøve det ja. For sjov. Ja. En 8-10. Ja, ja, ja. Vi har jo lige spist og fået kaffe, så... 8-10 med sådan en halvdårlig lyd. Ja. Så. Det jo, men... De skal også tage en gang imellem, ja. Jo, jeg har set, altså, de giver guld på din også. Kan godt give være guld. Kan godt være. Ja, ja, ja. Jeg har drukket kaffe. Åh,
Oh, hvad er det i hånden? Jeg er ramt småt. Er det i den lille klump? Nej, det kommer ind her. Oh, oh. Det er mønt igen, jo. Det er en af de tynde. En mønt, ja. Den er godt nok tynd. Ja, det er... en sølvmønt igen, jo. Ej, for jævlig. Sølvdrengen igen. Ja. Enskilling 1802. Halløj, tillykke. Hvor lige den der? Den tredje. Ja. Ja, den er endnu en sølvfælder. Ja, det var det fælde. Ja. Skide godt. Og så var den dårlige tal også. Ja. Det var utroligt. Ja. 8 til 10. 8 til 10, ja. Som dårlig lyd. Ja, ja. Ved du hvad? Nå, så er vi Michael med på filmen der, ja. Vi har jo drukket kraft, så nu må jeg vel også være med. Ja. Ja. Og jeg har sådan en, ja. Det er et start 30'er, og det er jo synd på den her, blandt andet. Okay. Så, og den ligger hernede i, endnu. Den er ikke kommet op på nogle af de der huller der. Det er i hvert fald kover. Det er ikke sølv. Det er jo. Nej. Nej, ja, ja, ja. En mønt, det er en mønt. Ja. Og hvad er det for noget? Ah, det kunne også ligne en... lige en delfin, gør det ikke det? Åh, oh, der er en delfin der, ja. To ører. To ører delfin. Åh, ja. Ja, åh, oh, åh, oh, åh. Oh, oh. Der står der, gør det ikke. Ja, dato kommer. Jamen, så lykke dig med din første mønt. Mange tak. Så Michael, ja. Så er du på den. Ja. Jeg synes, det er siger, langt i siden, men ja. Det er fornuftig lyd, en 20'er hele vejen rundt, der den ligger. Ja, den var ikke, den kom ikke med op her. Jeg tror, jeg har den hernede. Kæt. Klassikeren. Okay, jeg gør noget. Hov. Hvad fanden er det? Det kan du være. Nej, det er det ikke. Ikke blik. Det har siddet på et eller andet. Det er en trekant. Hvad står der inde på, hvad er det ikke der? Ja, det er jo det. Det finder vi da lige ud af. Ja. Det er da, det er bare, det er garanteret, det er mere, det er nyere i hvert fald, tror jeg. Ja, det er næsten for pænt i trekant, ikke? Det er godt. Ja, der er et andet bog, der kan jeg rigtig se. Ja. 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 Der står nogle små børn og et hus, og der kommer et pænere billede på et tidspunkt. Ja. Det vil I, får vi en opdage på. Ja, det kommer der lige. Yes. Meget sjov. Så er du på den igen, siger du? Ja. Sådan et blandet, og det kan være hvad som helst. Lige fra kover til jern til ja, fly. Ja. Og det er heroppe i her. Vi venter, der er spænding på det her. Ja. Ah, det her. Det er lige noget småt noget her. Åh, ja. En lille musketpistolkugle ting. Ja. Ja. Så har jeg også været på kuglen. Lykke med at have fundet dig. Tak da. Nå, hvad så har du fået en klump op af jorden igen? Ja, en 16'er med en lys lyd. Ja, det er selv sikkert, at jeg langt ned i den der gang, så ligger i... Ja, det ved vi jo, det ved vi jo næsten, hvad er sølvdreng. Ja. Det skulle være 4 dage, det skulle da være helt vildt. Ja. Hov. Ja, hov, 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 hov. Ja, den er der. Det er der sølv igen. Ej. Ja, jo, det er en sølvmølle igen, men det er... sølvdrengen igen står til. Christian, det er en Christian 8. Ja. 4-skilling. En 4-skilling. Det jeg kunne huske lige før, der fandt den første dag, det med de to kår på, eller to sværer på. Ja, ja,
Så den er main til den? Main til den, ja. Tillykke. Jeg kan ikke holde den der, jeg er fuldt på panik. Tillykke, du får lige den der. Ja. Så. Kan nu, jeg vil da ikke stå her og hænge. Endnu en sølvbøn. Ja. Det er jo så bare dig, der er sølvdreng i dag. Det må jeg jo sige. Ja, tillykke. Tak. Michael, hvad har du så her? Ja, det finder vi ud af. Jeg har et fornuftigt signal. 24-26 stykker. Og den ligger i den her ende hernede. Vi får den ud nu. Mørkt. Lugt. Og det er. Det er en knap. Ja, det er det i hvert fald. Der er noget sort i det. Ja, sølvfarvet, ikke? Ja. Men der er også lidt kobber alligevel på den. Ja. Men det kommer an på en tester, og den er en lille smule. Der er en lille bitte ring i den. Ja. Så må vi lave en god gammel spyttest. Ja. Og sølvpapir. Ja, sølvpapir, ja. Men så lykke da. Jo, tak. Nå, sølvdreng, jeg synes, du står og kigger lige ned i... Ja, du er kårdrengen. Ja, nå. Den hænger okay. Lige der. Du har fået den op endda? Ja, det var lige kanten. Ja. Ja. Jeg prøver lige at komme til. Ja, for søren da. Jeg prøver lige at tage den. Yes. Hvor har du fanget? En to ører. Delfin. Oj, så fiske. Så du havde fanget noget her. Ja, overstalt. Jeg skulle lige se, før jeg kom hjem. Synes det er svært på de der kormønter, især de små to ører i døren. Ja, jeg siger sådan tit med delfin, og lige det, hvor overstalt er. Ja, det er også skrevet sig til. Delfin. Nå, Michael, hvad har du så? Jeg har et pænt 28 signal, ikke så langt, det var ikke så dybt, og jeg har det oppe. Det er her et eller andet tøv. Ej, det er bare hårdt det her. Halløj. Hvad fanden er det? Jeg er sgu ikke. Jeg skal vende det her sæde på, tror jeg, på et eller andet her. Ser du som om? Men vi vasker det på et tidspunkt, og så får vi et pænere billede. Slag eller sådan noget? Ja. Ej, det er noget. Nej, det er sgu ikke. Ja. Blomst af en eller anden, men det er, ja. Ja, der er bare mønster foran, eller hvad? Hvad? Der er fine mønster foran. Ja, ja, det er det i hvert fald. Ja. Ja, spændende. Yes. Så Michael, hvad så? Det er godt. Det er godt sådan en 34 signal. Ja. Som er et nyt signal. Og jeg kan sige, jeg har den lige her på en grav ud af. Ja, her. Hey, jeg er en mønche, ja. Jeg har en mønche. Aber was für ein mønche? Ah, det er vores gamle konge, kan jeg se. Ja. Det er det. Står der der. 51. Det er jo egentlig ældre, hvad er det? 1951, og hvad er det? Det er en 25. 25? Ja, det er fint 25. Ej. Ja, Frederik 9. Han finder på bagsen lidt mønter af, synes jeg. Hvad? Han finder på bagsen lidt mønter af Frederik 9. Ja. 1951. Jamen, det lykker. Jo, tak. Nå, Michael, dagens sidste. Ja. Ja. Det er lige her, sgu. Godt signal, 28-29 stykker. Yes. Var lige oppe i kryds 30, så det er jo i kobber. Silver kan det godt være, men kobber. Ja, det er så. Koger et... Helt fingerbøl. Et helt fingerbøl, du. Nu er vi på en halv og kvart i dag. Ja. Og mast er jo... Ja, altså det er da lidt mast, men ja. Det er da helt. Det er det. Og der er da lidt... Jeg vil gøre lidt... Jo.
Tillykke med det. Mange tak, du. Ja.